Jeg kom rent, det sneer igen her i Aalborg. Er I klar til kampen i morgen i Odense? Det er vi. Vi får se hvordan det blir for veder og bane i Odense, men vi er klar til spil. Det er jo ikke længe siden i variation sidst i mandags. Hvordan har man forberedt sig til den her kamp? Ja, men når vi spiller så tæt som vi gør nu, det er 3. UN, vi gør det her. Så er det dagen efter restitution, 2 dager efter kamp, så træner vi meget roligt. Og i dag har vi trænet mere intensivt, men kun cirka 1 time. Så det er jo liksom ikke ta slut på energien. Det handler om at bygge op energien, når vi spiller så tæt mellem kampene. Og energien i holdet, hvordan er den på nuværende tidspunkt efter en god præstation og en sejr over Viborg, og så også en fin indsats i mandags mod Midtjylland? Jo, men selvfølgelig, selvtilliten bliver bedre, når man præsterer bedre, selvfølgelig. Så men det er en helt ny kamp i morgen, og jeg forventer mig også en tøff kamp. OB var uheldig, synes jeg, mot FCK, med den første røde kortet, og sen et rødt kort til også, og man tapper stort. Og jeg ved, hvordan man bruger tænke, når man tapper stort, og då knyter man næven og vil gøre godt næste kamp. Så jeg forventer mig en meget tuff kamp. Hvad skal der så leveres fra vores side, for at jeg kunne stå imod det? Ja, vi skal gøre samme præstation som mot Midtjylland, men vi måste vara også effektivere, end vi var mot Midtjylland. Vi må ta tillvara på de muligheder, vi skaper. Vi håber på det bedste i morgen. God kamp. Tak, Maja.